Mit navn er Jan Rive Jacobsen, og jeg er borgmester i Aabenraa Kommune. Sammen med det konservative kandidathold, der glæder vi os til at præsentere vores valgprogram til kommunalvalget 18. november. Vi kalder den for Aabenraa Kommune Vision 2035, for vi gør ord til virkelighed. I denne byrådsperiode er der sket rigtig meget. Prøv at følge med her. Et af de helt store anlægsprojekter i denne byrådsperiode er broforbindelsen her i Padborg, som skaber forbindelse til det nye erhvervsområde. Og vi har fået indviet vores nye herværkshus her i Røde Kro, hvor blandt andet forebyggelse og hjælpemidler hører til. Og her har vi så anden etape af Gasværksvejs forlængelse. Og nej, vi skal ikke have en bilfri bymidte. Og vi ønsker alle partier en god valgkamp. God valgkamp!